Drømmer du om at gå viralt med AI-genererede YouTube Short-videoer? Du har garanteret set de her hundredvis af timelapse-videoer, der florerer på nettet af folk, der bygger huse, swimmingpools eller beskyttelsesrum på rekordtid. Det hele er lavet ved hjælp af kunstig intelligens, og du kan nemt bygge det op omkring dine egne produkter og på den måde få views. Det er faktisk ret nemt, og det vil jeg vise dig nu. Jeg hedder Erik Borg, og jeg er til daglig medejer af en virksomhed med 70.000 brugere, hvor vi hele tiden bruger AI for at optimere og betjene vores kunder og indtjening. Med den her kanal, der vil jeg hver uge vise dig nogle af de AI-værktøjer og tips, som vi benytter, og som du også kan bruge. Like eller abonner, hvis du gerne vil følge med. Jeg poster og rådgiver under firmaet AI Force. Men enhver af de her ultrakorte videoer på de sociale medier består i virkeligheden bare af en 10-12 faste billeder, som AI så skaber bevægelse imellem, så du til sidst kan sætte det hele sammen til en film. Jeg bruger den gratis version af Google Nano Banana til at lave det første faste billede, og så bruger jeg Kling til at lave bevægelsen. I det her eksempel vil jeg ikke bygge et hus eller et beskyttelsesrum, men derimod en lagkage. Ja, du kan selv vælge noget andet, der passer til dit produkt. Alt er muligt. For at gøre det hele lidt anderledes med min kage, vil jeg til sidst lægge en marineret sild ind i lagkagen. Det lyder skørt, men det er også meningen. På den måde håber jeg, at min video kan gå viralt. Det gælder om at finde et overraskende og sjovt element, der samtidig ikke undergraver dit produkt. Det er op til dig at være kreativ. Jeg forestiller mig en lagkage, der bliver skabt i et hyggeligt og lyst køkken. Man ser lagkagen skråt opfra, så man som tilskuer kan følge med i opbygningen. Da jeg gerne vil have, at man kan følge lagkagen helt fra begyndelsen, ønsker jeg at starte med et stort, fladt fad. Jeg skriver de tanker ind i Google Gemini og vælger opret billede under værktøjer. Jeg husker også, at formatet er 9:16, så det passer til min YouTube Short. Efter få sekunder får jeg min første version af min tallerken, hvor jeg vil bygge min lagkage. Jeg synes faktisk, at køkkenet ser hyggeligt ud, og tallerkenen har den rette størrelse, så jeg vælger at bruge det her billede og gemmer det. Det skal senere bruges som det basisbillede, når jeg laver min video. Egentlig skal du forestille dig, at du laver en tegneserie, hvor du hele tiden skal illustrere næste handlingspunkt med en konkret illustration. I det her tilfælde ønsker jeg nu en kvindehånd, der placerer bunden af lagkagen på en tallerken. Egentlig kan jeg fortsætte den gratis version af Google Nano Banana og lave det her nye billede, men jeg vælger at bruge værktøjet Hixfield.ai, hvor jeg kan effektivisere processen, og hvor jeg senere kan animere det hele. Hixfield er egentlig bare en brugerflade, hvor du har en masse AI-værktøjer samlet. Hixfield koster penge, men jeg synes, det er pengene værd, hvis du vil bruge de her AI-værktøjer på en effektiv måde. I Hixfield finder jeg Nano Banana-modellen. Her uploader jeg så mit første basisbillede fra før, og skriver nu, at jeg ønsker et nyt billede på baggrund af det første, men nu med et par kvindehænder, der placerer en lagkagebund på en tallerken. Efter få sekunder er billedet skabt. Jeg downloader det og lægger nu det her billede op som basisbillede og beskriver nu næste billede i processen. For eksempel, at der kommer flødeskum på bunden. Jeg gentager hele tiden processen med at skabe et nyt billede med udgangspunkt i det forudgående. Dernæst downloader jeg det nye billede, og så bruger jeg det nye billede som et basisbillede i en ny proces. Til sidst når jeg så til den sjove del med den her marinerede sild. Det kræver et par forsøg at få den til at ligne en naturlig marineret sild, men jeg synes det lykkes. Nu har jeg skabt illustrationer af de fleste processer i opbygningen af min lagkage, så nu går jeg derfor op i menuen i Hixfield og vælger modellen Kling, hvor jeg vil bygge min video på baggrund af billederne. Her foregår processen på præcis samme måde. Jeg vælger det første billede som basisbillede, og dernæst det næste billede, hvor man ser en kvindehånd med en kagebund. Så skriver jeg en kort beskrivelse af, hvad jeg ønsker mig af animationen ind i Kling. For eksempel, kvindehånd bevæger sig roligt og sikkert ind i billedet og placerer en kagebund på fadet. Kling ser nu begge dine billeder og skal egentlig bare skabe en animeret transition mellem dem på baggrund af din beskrivelse. Jeg klikker på generer, og i løbet af 1-2 minutter har du den første animation. Ligesom før gentages processen. Du tager hele tiden det forudgående billede og bruger som basisbillede og det næste billede i processen og bruger som endemål og skriver en beskrivelse. På den måde får du en masse små clips, der passer sammen. Når du nåede frem til dit sidste billede og dermed har skabt hele animationen ved hjælp af en masse små klip, ja, så er tiden kommet til at sætte det hele sammen i en rigtig rækkefølge, så man kan spille det som en film.
Til at sætte selve filmen sammen, bruger jeg programmet CapCut, hvor du kan redigere videoklip. Jeg vil ikke gå i dybden i den her proces, fordi du kan egentlig bruge hvilket som helst redigeringsværktøj. Måske har du nogen, som du godt kan lide. Men sagen er, at jeg sætter klippene sammen, så det ender med at være en enkelt film. Dernæst kan jeg indsætte overgange og tekst, så der kommer liv i filmen. Du kan også indsætte musik direkte fra CapCut. Hvis du vil være endnu mere avanceret, kan du også indsætte tale, hvis du ikke selv vil lave en voiceover. Her går du tilbage i Hexfield og vælger Audio, Voiceover. Her kan du så skrive den tekst, der skal fungere som voiceover. Du kan både vælge sprog og stemme. Jeg vælger engelsk, fordi jeg ønsker at ramme et internationalt publikum, og jeg vælger en kvindestemme til min kagevideo. Når du har sat det hele sammen, har du en fix og færdig timelapse-video, der kan bruges til YouTube Short, TikTok, Instagram, Facebook Reels, hvor du ellers har lyst til at poste den. Do you love healthy cake? Everyone in my family loves sweets, so I started making my own healthier cakes, layer by layer, adding fruit, cream, and nourishing ingredients in creative ways. My husband and children absolutely love them. Follow me for more. Hvis du vil have flere tips og tricks, kan du følge mig på aiforce.dk eller abonnere på min YouTube-kanal. Vi ses!